Drømmer du om frihed på 4 hjul? Velkommen til Nordic Camper og Auto, hvor vi forvandler dine rejsedrømmer til virkelighed. I tæt samarbejde med Frigo-Panel leverer vi de mest robuste og stilrene løsninger for din Volkswagen Transporter. Hvert interiør er håndlavet med skandinavisk præcision, designet for at tåle det nordiske klimaet uden at gå på kompromis med komforten. Vore hævetag giver dig den pladsen og luftigheden du trænger, uanset hvor vejen fører dig. Tænk dig at vågne op til nordlysets dans ret uden for vinduet dit. Med vore løsninger er alt muligt. Enten du vælger Nordic Explorer eller Horizon, får du en bil, som er skræddersyet for din livsstil. Vor partner Frigo-Panel sikrer, at hver eneste komponent holder højeste europæiske standard for isolation og holdbarhed. Fra de dybe fjordene til de højeste fjeldene, din Volkswagen Transporter er klar for alle udfordringer. Smarte løsninger og gennemtænkt design gør hver tur til en førsteklasses oplevelse. Nordic Camper og Auto er ikke bare en bil, det er en livsstil bygget på lidenskab og kvalitet. Vi er med dig hele vejen, fra den første samtalen til du ruller ud på din første store rejse. Hver eneste transporter gennemgår strenge tester for at sikre, at den er klar for de tøffeste nordiske vegne. Oplev friheden til at stoppe akkurat der du vil, og nyt udsigten fra din egen stue på hjul. Håndlaget i vort værksted i Oslo, med fokus på hver mindste detalje for at give dig det allerbedste. Nordic Camper og Auto, skabt for eventyr, bygget for at-varer. Lad rejsen begynde i dag. Besök oss på nordicamperogauto.com eller kom inom vårt verksted i Strömsvägen 320 Oslo. Kontakt oss på +47 401 64 473.